Juli kommer Mikkels med jagt 1 gang om dagen. Mikkels plantejagt. Blomster. Nå, vi skal finde nogle blomster. Jeg tænkte, det skal være nogle store blomster, nogle træblomster. Solsikker. Jep, så vil jeg finde solsikker i dag. Sommerfugl. Ej, den fløj væk. Den sommerfugl. Nå, vi skal lade vide, hvad der er på de solsikker. Så ved I, hvor vi kan finde nogle solsikker. Deroppe står nogle solsikker. Solsikker, de peger altid imod solen. Og så man skal lige kigge på en solsikke, så kender man retningen. Solen! Jo, solsikker, de kan blive høje. Jo, de kan også blive højere end mig, der er 7 år. Jo, ja. Nå, det var det. Ses.